Velkommen til Skydebanen. Nu starter vores rundtur. Hej, velkommen til Skydebanen Legeplads. Frem til 1890 tilhørte arealet, altså Skydebanegade, det kongelige københavnske skydeselskab og det danske broderskab. Mellem Istedgade og Sønder Boulevard var der anlagt haver forbeholdt skydebrødrene, da selskabet omsider flyttede til Sølyst i Klampenborg. Overtog en murermester, Victor Jensen, arealet og opførte en samlet boligbebyggelse efter tegning af den øvrige ukendte arkitekt Oscar Gram. Velkommen til Skydebanegade. Skydebanegade er en stor del af Vesterbro og Vesterbros historie. Skydebanegade hænger sammen med Istedgade, og Skydebanen Legeplads hænger sammen med Istedgade. Istedgade hænger sammen med Skydebanen. Så det er simpelthen en stor sidegade på Istedgade. Her på Vesterbro, eller her på Skydebanegade Legeplads, så i gamle dage, så Dansk Røm, han holdt meget af Skydebanegade Legeplads, hvor han sad over på bænkene måske, gamle bænke, og sad og skrev digte og kiggede på de små børn. Ja. Han sad der i lang tid, han kunne sidde der i flere timer og bare sidde og skrive. Skydebanegade er en sidegade til Sønder Boulevard, og Sønder Boulevard har meget stor indflydelse på Skydebanens beboere. Fordi Skydebanens beboere, de kan godt lide at sidde på Sønder Boulevard og grille om aftenen og hygge sig og drikke øl. Her står vi ved muren her, og der er en historie om det. Der var Skydebanen har været en skydeplads engang, hvor kongen skød. Han skød så bare. Og der var ikke nogen mur. Så en dag, så rammer han fandme en dreng i øjet. Og kongen har fået kritik af rigsrådet, af det hele. Han siger, konge, du må ikke skyde her mere. Det udsætter folk for fare. Så kongen, han må tænke, kongen elskede at skyde og lære at skyde. Så han tænkte, vi kan da bare bygge en mur. Så det gjorde kongen, han byggede en stor mur her. Og hvis vi kommer lidt tættere på, så kan vi se et par gamle skydehuller her, som er rust og sådan noget. Men den beskyttede her. En masse skydehuller. Så ja, men det er beskyttet for kongens skyderi. Legeplads har ikke altid set sådan her ud. Det har selvfølgelig været en skydebane, men det har også været en anden slags legeplads. En gang var for eksempel den papegøje. Og den der legeting, den var sort. Og derovre, den er også blevet derovre, hvis I kan se, der er sådan en hak derovre. Der har også været forskellige gynger. Eller andre gynger, nogle gamle gynger. Og den der, det har ikke været der. Og det er den der heller ikke. Så ja, Skydebanen har ændret sig og ligger i vores hjerte.
Nej. Så er blevet sådan lavet om, for at kunne reklamere lidt for Skidebanen. Men der var faktisk så opført i 1887. Nu skal vi op i et godt eksemplar på en lejlighed i Skydebanegade. Og her har man sådan en smart nøgle. Man kan se den gamle, smukke antikdør her. Og så er vi i den. Yes. Velkommen. Au. Ja. Au. Har vi et godt eksemplar på en lejlighed? Dørene er fantastiske. Gode døre. Hashtag. Upsala, katte. Katte. Wow. Nu er godt, jeg har dyr i lejligheden. Der er der et eksemplar. Hej, kat. Hi, cat. I have a new day. Istedgade hænger også sammen med Sønder Boulevard. Nej, det er ikke rigtigt. Hvor lækkert til dig? Hvad skal jeg? Hvor er der noget?